FN 400 over Brabrand. Du stod hernede og sagde meget tempo. Var det nøglen til sejr i dag? Jamen det var det. Vi var rigtig fint forberedt på dem. Det er jo klart, at når vi kommer foran efter 2 minutter, det var rigtig, rigtig fint og gjorde, at kampen blev god. Men omvendt gjorde det også, at vi i perioder blev, ja, følte, vi var lidt for overlegne. Det ærgede mig lidt, fordi at, jeg følte godt, at vi kunne have vundet endnu mere. 4-0, det lyder også rigtig godt. Er du alligevel ikke helt tilfreds? Eller? Jo, det er, men vi snakker om det her med at være et vinderhold, at man ikke bare er 4-0, jamen det er ikke godt nok, når man kun vinder 8-2. De kunne have lavet 2, jeg mener ikke, men jeg tror, vi glæder os over, at vi laver 4 mål, og vi holder 0 i dag. Meget, meget vigtigt. Og for en tidligere topscorer som dig, så må det være meget tilfredsstillende med de 4 op foran, der alle laver mål her. Ja, men det er rart. Altså, de er jo med for at lave mål. Dejligt for Bæk, at han kom på tavlen igen efter en lille periode, hvor han ikke har fået lavet mål. Og nu går vi på en lille landskampspause med sejre i bagagen. Kommer den ubelejligt, eller er det okay? Vi vil gerne køre videre, ikke? Men omvendt ved vi, at når om 14 dage, så har vi 5 mere at vælge imellem, formentlig. Grønning er ude med karantæne, og vi har nogle skader, der rigtig meget på vej tilbage. Det er jo bare fint, at man efter vi har vundet 4-0, kan gå ud og sige, at hold, det bliver bare endnu bedre formentlig. Nu bliver der rigtig konkurrence på, ikke? Morten Bæk på tavlen igen, efter en lille periode uden mål. Hvordan var det at se den gå ind derinde? Det var dejligt. Det var rigtig, rigtig fedt. Det er noget af det, man lever lidt for som angriber, og så ned mod vores egen fans. Det er jo bare fedt. Ja, som angriber, du har prøvet lidt forskellige positioner. Hvordan har det egentlig været at blive kastet rundt i lidt andre roller? Jo, det har været lidt noget en oplevelse, og det er noget, jeg har forsøgt at gøre mig efter bedste evne, og løse til den bedste måde. Jeg synes egentlig, det har været okay. Jeg har nogle ting, jeg kan bidrage med på den måde, men det kræver også, at jeg skal med i feltet på en anden måde, få nogle andre vinkler og andre positioner. Og derfor var det dejligt, at det kom mål ud af det i dag. For en komfortabel 4-0 sejr, var det i virkeligheden lidt svært at spille mod et hold, der er så defensivt? Det er det. De står rigtig, rigtig langt tilbage på banen, og det kræver, at vi er meget tålmodige, at vi skal holde noget tempo på bolden. Der er nogle perioder i dag, hvor vi godt kunne have krævet lidt mere af os selv, skulle være endnu bedre, endnu skarpere, så mener jeg også, at vi kunne straffe dem endnu mere. Men ellers så er jeg godt tilfreds. Og hvilken følelse er det så at gå på landskampspause med? Jamen, det er klart, det er med 3 point igen her på hjemmebane. Det er rigtig, rigtig fint. Vi har et ønske om, at vi gerne vil være stærk her, og den stime, den har vi fortsat, så det er dejligt at gå pause med.